For nybegynderen kan det godt være lidt, jeg vil sige det, det kan godt blive lidt langhåret, men bare spids ører, og så er det. Men der er noget at lære i hvert fald. Skal vi give Mark en hånd? Først så er der en introduktion til det levende væsen, det treenige princip, X1, jeget og X1, X2, det er de to næste afsnit, og så til sidst kommer der i første del af foredraget, hvor jeg har kaldt for dråben, kilden og oceanen, X1, X2, X3. Og så kan vi der gå i dialog og kommentar og spørgsmål her efter første halvleg, hvis der ligesom er lyst til det, fordi så er der pause. Og jeg beder om, at vi ikke laver dialog undervejs i foredraget, fordi måske er der nogen deroppe, altså der løser sig selv, at vi kan spørge om, mens jeg så sidenhen vil stå og tale. Så jeg vil helst bare have lov til at stå og tale sådan uafbrudt, og så kan vi lave dialog. Enten det er før pausen, og hvis der ikke er lyst til det, så kan vi også gøre det efter anden halvleg, den anden afsnit. Og det er, efter pausen, så er det nuet, og nuet ser i to forskellige perspektiver, og så en afslutning. Og afslutningen, der vil jeg læse op, er noget udpluk fra noget tekststykke på Livets Bog, LB, Livets Bog, den 2. Og der har jeg også sat noget fotografier ind, noget billeder ind, jeg synes, der passer til sætningerne. Og så igen, der kan vi også gå det i spørgsmålsmood. Efter anden del. Det er ligesom det. Og så i gang med en introduktion til det levende væsen. Og det kunne man egentlig godt kalde for en åndsvidenskabelig verdensform. Det tredje testamente siger, at det er det tredje princip, det er livsmysteriets løsning. Og det består af X1, X2, X3. X1 skaber jeget, X2 skaber evnen, overbevidsthed, og X3 den skabte verden underbevidsthed. Overbevidstheden, den violette farve, det er moderenergien, og så har vi i ekstremt skabte underbevidsthed seks energier. Jeget i sin natur, det er det er evighed, det er uendelighed, det er uden for tid og rum.
Og derfor kan man heller ikke dele exit. Man kan ikke dele evighed. Man kan ikke dele uendeligheden. Derfor så er alle guddomsjejer udspaltninger inde i hver eneste levende væsen. Altså vi har identisk, vi er identiske med det samme guddomsjej, fordi det kan deles ud i uafhængige dele. Og der, hvor den udspaltning foregår, det er i X2, i overbevidstheden, i moderenergien, og der, hvor vi også har ubegæret. X2 gør det muligt i det levende væsen at sanse, at opleve og skabe evnen. Og på den måde så bliver de levende væsener evige, selvstændige individer, individualiteter, gudebørn. Vi bliver udspaltninger af guddommen. Og på den måde bliver vi forskellige fra hinanden, selvom vi fuldstændig har lod og del i det samme guddomsjeje. Vi er evige væsener. Vi er guddommelige evige væsener. Så man kan sige, se oppe fra X1 noget, som er, så har jeget en evig skabeevne, der resulterer i det skabte, i skabelsen. Og skabelsen, det skabte X3, det er underbevidsthed, og det var de 6 grundenergier. Og man skal læse kredsløbet sådan mod uret. Og jeg vil bare ganske kort lige nævne de 6 grundenergier. Og det kommer vi jo igennem også i løbet af ugen. Jeg vil ikke stå og pege, I kan følge med på kredsløbet. Den røde, det er instinktgrundenergien. Og så har vi den orange tyngde. Og den gule, det er følelse grundenergi. Den grønne, det er intelligens. Den blå, intuition. Og den indigo farve, det er hukommelse. Og det er det, grundenergier er bevidsthedsenergier. Det er de navne, der er i det tredje testamente. Og hver 6 grundenergier, når de kulminerer hver deres art, så danner de et tilværelsesplan. Så et kredsløb har 6 tilværelsesplaner, og det kaldes også et spiralkredsløb. Fordi under et kredsløb, der ligger der uendelige antal. Og over kredsløb, det kredsløb, vi ser her, der ligger en uendelig antal spiralkredsløb. Og så det er den måde, den skabte verden er organiseret på i den struktur. Og det skabte er jo også med organismeformer, tilværelsesplaner, bevægelsesarter, altså alt det, der som opstår og forgår og kombinerer sig, forgængelighed, tid og rum. Og man kunne sige ligesom set nedefra, i stedet for at sige, jeg har en skabeevne, der ikke resulterer i det skabte, så kunne man sige, set nedefra den skabte verden, bag skabelse, bag bevægelse og materiearter, der er også det faste, det flydende, det luftformige og det stråleformige materieart, den skabte verden. Der har vi grundenergierne, der har vi bevidsthed, underbevidsthed. Og bag underbevidstheden, der har vi overbevidstheden. Og bag overbevidstheden, der har vi så noget, som er guddomsjejet. Og samspillet mellem X1, X2, X3, det giver det levende væsen. Og samspillet er ubrokkeligt sammenfold. Lige nu går vi jo ind og ligesom zoomer ind på hver X. Men i virkeligheden er det jo udelukkende en analyse, for det er 3 analyser af det samme princip. Det er et treenigt princip, der er urokkeligt sammenfoldet. Og sammenspillet, det giver det levende væsen. Det levende væsen 1. Og der har vi jo i toppen af trekanten X1, den mellemste X2 med overbevidstheden. Og det er, som plejer at kalde for ludobrikkerne. Op i X2 til overbevidstheden, det er, at grundenergierne, de 6 grundenergier, bliver rodfæstet i det uendelige, evige struktur, der hersker i overbevidstheden. Men så kommer de til manifestation og udfoldelse i den skabte verden. Og det er så
de seks grundværdier. Og til sammen, det er det levende væsen. Så... Og det der til sammen, der kan man også godt sige, at summen er mere end delene. Altså delene, de tre x'er, hver for sig, men til sammen, så giver de lige præcis det, der gør, der udgør det levende væsen. Og det er det mere end de tre x'er, der er produceret ud, uafhængig af hinanden. Og det kan man kun gøre i tanken. I virkeligheden er de altid urokkeligt sammenfoldet. Hensides sanseevnen, hensides det, der overhovedet kan sanses, der har vi eksempel noget, som er absolut stilhed, usanseligt. Det evige navnløse noget, som er guddomsjaret. Igennem indirekte sansning, det sker i overbevidstheden, der kan man erfare, der kan man fornemme ekset, guddomsjaret i hvert eneste levende væsen, som sit eget jeg. Og direkte sansning, det sker i underbevidstheden her i den skabte verden. Med de seks bevidsthedsgrundenergier i materieformer på tilværelsesplaner og i livsoplevelsen. Og der har jeg lavet en lille skitse for at illustrere, hvad der er, jeg står og siger. Og det er en udgangspunkt i det symbol her, der hedder levende væsenet. I kan se op i her. Der er det ligesom, at moderenergien, eller ikke ligesom, det er det, der står, at det fortoner sig, moderenergien i lette farve fortoner sig ind i området af stilhed. Og det har jeg så lavet med takker i X2. Og ellers kan I nogenlunde se, hvordan strukturen hænger sammen med det symbol. Så, X, noget som er, fornemmes som jeget. X1 i det levende væsen. Indirekte sansning, det siger jeg lidt stort. Her, og der har lavet en lille stjerne ud for nummer 5. Det er grundenergien 5, det er intuition, og det er kun med en viljestyret intuition, at vi som væsener kan blive bevidste i vores overbevidsthed. Det her, det er instinkt, det er tyngde, det her, det er følelse og intelligens, så vi kan heller ikke med følelse eller intelligens bevidsthedsgrundenergierne blive i vores overbevidsthed. Det foregår kun med intuitionen. Og det er den indirekte sansning af den del af os, der hersker i overbevidstheden. Og det kan vi så få adgang til gennem intuitionens indirekte sansning. Og den direkte sansning, det sker her i den skabte verden på tilværelsesplan, i organismeformer og i livsoplevelsen. Og vi sanser jo her som jordmennesker i et tyngdelegeme. Vi er i dyreriget. Vi er i nummer 2 i den orange, hvad skal vi sige, farve af den kombinerende grundenergi, der danner dyreriget. Så vi oplever jo livet ud fra et pattedyrslegeme. Men vi har begyndende følelse, og vi har begyndende intelligens. Og en ny intuition, måske. Måske. Man ved jo dårligt nok, hvornår den er. Men følelse og intelligens er vi ligesom lidt mere fået integreret i os. Og så er dagsbevidsthed og natbevidsthed to afdelinger af underbevidstheden i den skabte verden. Og dagsbevidsthed, det er der, hvor jeg livsoplever. Det er der, hvor jeg, ja, det er der, hvor jeg udveksler med mine medvæsener. Det er meget vigtigt også i på tilværelsesplan. Og når vi så sover, så adskiller vi os jo fra det fysiske legeme, og så flytter vi vores bevidsthed over på natbevidstheden. Det er den, der så bærer natbevidstheden, og så den, der bærer vores bevidsthed lidt længere det fysiske legeme. Og når vi dør i gåseøjne, fordi vi dør ikke, men så flytter vi vores bevidsthed over på de åndelige legemer, følelseslegemet for eksempel, og intelligenslegemet sidenhen, ind i de i kredsløbet, spiralkredsløbet, på de åndelige riger. Og så inkarnerer vi igen og får dagsbevidsthed på det fysiske legeme igen. Så dagsbevidsthed, det er der, hvor det levende væsen bruger sig.
Og det sker med direkte sansen. I den skarpe verden. Jeg vil lige læse et lille citat op fra livets bog, for ligesom at illustrere en forklaring på, hvordan de tre faktorer i det levende væsen er sammenføjet. Vi kan også følge med op på skærmen. Disse energier, og det er grundenergien, disse energier er så nær forbundne med jeget, at dette kun behøver at ønske. Og energierne sætter sig straks i svingninger. Jeg selv det mest mikroskopiske lille begær for disse energier til at overgå i forskellige kombinationsforhold. Så jeg ønsker, X1 er jo ikke ingenting. Det er jo noget, som er. Det er jo ikke ingenting. Og ønsket sætter straks i kraft af ubegæret X2 de seks grundenergier i svingninger. Og grundenergierne overgår i forskellige kombinationsforhold. Til synliggørelse, til fremtræden i den skabte verden, i det levende væsens dagsbevidsthed. Så her har vi udgæret ned igennem overbevidstheden og ud i underbevidstheden i det levende væsen. Og straks, det er jo simultant, altså de tre principper, har jeg sagt det før, de er jo brugt i samme forhold. Det sker jo sådan her. Vi som jordmennesker, vi er bare ikke bevidste i vores spidse hat deroppe. Vi har kun den nederste underbevidsthed, vi livsoplever igennem på vores, i vores dagsbevidsthed. Så. De tre principper. Skaberen, skabe evnen, det skabte. Jeget, overbevidstheden, underbevidstheden. Det danner sig sammen. Det levende væsen 1, som vi lige har set, men det danner jo også til sammen det levende væsen 2. Det evige verdensbillede, det levende væsen 2, den evige guddom og de evige gode sønner. Det levende væsen 2, det er jo guddommen. Guddommen er også det levende væsen. Det er kosmos, det univers. Og det er der, vi alle lever, rør og er. Vi har vores livsrum. Det er guddom. Universet, det er én bevidst samarbejdende organisme. Det er et samarbejde af bevidstheder, af levende væsener. Og alle levende væsener er ud fra det samme treenige princip, og det er også guddomsprincip, X1, X2, X3. Så guddommen, det er et levende væsen, vi lever i. Med udgangspunkt i det samme guddomsjeg. Så de levende væsener, vi er evigt sammenføjet i uendelige og evige spiralkredsløb. Et kredsløb består af 6 tilværelsesplaner. Og så, som jeg sagde før, så er der spiralkredsløb under, og der er spiralkredsløb over. Og det er også det, der hedder mikrokosmos under os. Så har vi mellemkosmos, vores tilværelsesplaner, det er hvor vi livsoplever fra, og over os har vi makrokosmos. Det er nogle kæmpe perspektiver, der bliver udøvet. Men det er jo også det, at alt er levende i guddommen. Alt, alle objekter, alle bevægelsesarter har det treenige princip bag sig. Så vi er integreret i hinanden, liv endelig liv på den måde. Og livsoplevelsen mellem alle os mine væsener, det sker i den skabte verden, og I kan se her, der er flammer, og jeg mener, at det der, det skal illustrere simpelthen mødet, livsoplevelsen, mødet, korrespondancen med hinanden. Hvor den finder sted i mødet. Det er livsoplevelse i den skabte verden. Og det vi dybest set jo livsoplever sammen med, det er guddommen. Guddommen i os selv og guddommen for hinanden. Flammer på højsten.
Så lidt længere ind på jaret, så skal vi kigge lidt på, hvad er jaret så for en størrelse i det levende væsen. Og jaret har en navnløs natur. Man kan egentlig ikke sige så meget om jaret. Der er nogle ting, man kan sige. Uendelig, enig, usatslig. Og så er det vigtigt for nogle af jer, der måske er lidt nye, at jaret har intet at gøre med egoisme, altså egoet egoisme. Det er et helt andet ord, som ikke har noget med jaret at gøre. Egoisme, det er jo selviskhed. Selviskhed bliver brugt i det tredje testamente. Men jaret er noget fuldstændig andet. Ligesom. Og så at forstå guddomsjaret, det er jo ikke kun et spørgsmål om at bruge intelligensen. Fordi det er jo navnløst. Der kan man kan egentlig ikke sætte så mange ord på jaret. Så jeg har valgt at komme med sådan 14 sætninger. Ikke lange sætninger, citater, men sætninger, jeg har hentet fra det tredje testamente, der beskriver jaret, og så har jeg kogt det lidt ned i nogle statements. Og det vil jeg læse op, og så kan I jo sådan ligesom selv lave jeres forestillinger om, hvad det navnløse noget, som er for noget. For jaret er der ingen tid, men et evigt værende nu, en evig eksistens. Fortid og fremtid, rum og tid, er produkter, jaret frembringer. Jaret har intet sted, fordi det er uden for rummet og tiden. Og punktet, i gåseøjne, punktet er evigt og uendeligt. Jaret er det faste punkt uden en lokalitet. Jaret er forud for al bevægelse, energi og materie. Jaret skal ikke have plads, sted eller tid for at kunne eksistere. Jaret er en højere form for væren end dets frembringelser og manifestationer. Skaberen er forløbet skabt. Jaret er uskabt. Jaret er umanifesteret. Jaret er en umanifesteret tilstedeværelse. Jaret er før bevidsthed. Jaret er ikke bevidstheden i det levende væsen. Jaret er bevidsthedens urørlige og usanselige centrum. Og intet kan komme hensides dette centrum. Men en evig, absolut eksistens i sig selv betyder ingenting. Fordi det vil bare være en absolut stilhed, en død uden bevidsthed. Så materie, tid og rum, skabte foretagelser, den skabte verden, er nødvendige for, at jaret kan synliggøre sin evige eksistens som et levende væsen. Det levende væsen, det er ikke kun jaret, det er de også to andre ekser. Så først indirekte gennem overbevidsthed, og derefter til synliggørelse i fremtræden i underbevidsthedens skabte verden. Men den synliggørelse er jo ikke, altså det er et billede af jaret, det er en kopi af jaret. Men det er ikke en kopi en til en af jaret, fordi så ville vi jo få stå med x1 og x1 over for hinanden. Så ville det være en fuldstændig absolut ligevægt, og så ville vi ikke have den her forskel, der betinger, at der overhovedet er noget til syne af jaret. Så det er en kopi, et billede af jaret, der opstår og kommer frem i den skarpe verden. Og det er også det, at ophavet x1 x2 overbevidstheden med jaret, ophavet livsydre sig i den skabte verden. Ophavet og så livsydre. Og så kan man stille sig selv det spørgsmål, hvordan kan
vi så, altså det levende væsen, overhovedet komme til kendskab om jeget, når det hverken kan sanses direkte i underbevidstheden eller indirekte i overbevidstheden? Hvordan kan vi overhovedet komme til kendskab med det jeg? Fordi indirekte sansen stopper op i overbevidstheden, og alligevel har vi jo det faste punkt for det levende væsen. Der har jeg så lavet en ny skitse ud fra min forrige skitse, og skal jeg lige sige lidt. Det her er jo en siden af trekanten, I kan se fortoningen af moderenergiens bevægelsen her i overbevidstheden. Og jeg kommer ind på, hvad det her er for en pil. I kan desværre ikke rigtig læse, hvad der står. Det var dog irriterende. Ej, den kunne få af den. Ja, det er den, ja. Men altså, jeg siger jo meget af det, der står. Men så vil jeg til gengæld prøve at se og huske på og fortælle, hvad der står lidt på skitsen. Men I kan ikke rigtig læse. Nå, det var ærgerligt. Ja. Det faste punkt, jeget, er forbundet med bevægelsen og energiens møde med stilheden. Møde med noget, som er. Her står der mødet mellem kolon, stilhed, bevægelse, mellem jeget og moderenergien. Og det er ikke synonymer for det samme. Det er for at kunne få forklaret, hvad det er, vi har at gøre med. Jeget ligger før alt bevidsthed og bevægelse. Så alt, hvad der kan nævnes i forbindelse med jeget, fornemmes i det levende væsen som adskilt fra det lille jeg. Jeg, det her har vi grundenergierne, de seks, her har vi den syvende, så vi har energi, både i underbevidsthed og overbevidsthed, og vi har bevidsthed både jo, ja, i det skabte og i overbevidsthed. Så jeget kan fornemmes, det kan erkendes i det levende væsen som adskilt fra bevægelse og energi. Bevidsthed og bevægelse, det er resultat, eller fornemmelsen af jeget, det er resultat af mødet, mellem bevægelse og stilhed. Måske skal jeg lige gå videre. Jeget kan faktisk kun i det levende væsen. Ja. DLV står for det levende væsen. Det er jo fordi, jeg vil udtrykke, at hver x er jo ubrokkelig sammenføjet. Så selvom at hver x har sin fuldstændig egen, skal vi sige, analyse, så er det levende væsen jo ikke i hver x, men de er ubrokkelig sammenføjet. Jeget kan kun i det levende væsen fornemmes eller erkendes i møde i overbevidstheden. Og det er her, mødet, hvor fortoningen af energien sker ind i stilheden. Det er mødet. Erkendelsen af bevægelsens møde med jeget giver en livsfornemmelse. Det giver en livsfornemmelse i det levende væsen. En livsfornemmelse, som jeg har læst, ligger før bevidstheden. Det er en erkendelse, det er en fornemmelse af jeget. Og det er i mødet med energi og bevidsthed. I mødet, at der opstår en erkendelse af bevægelsen. Adskillelse betyder, at i mødet mellem stilhed og bevægelse, fornemmes jeget i det levende væsen som kontrast til bevægelse. Men det er ikke en, direkte kontrast til X1, for jeget i sin egen natur er usandsligt, og aldrig en direkte eller indirekte, direkte eller indirekte sansemæssig kontrast til bevægelse. Det er kontrasten i mødet mellem det usanselige, som en, altså usanselige X1, som bliver til en fornemmelse af erkendelse af jeget i overbevidstheden. Og det bliver til en livsfornemmelse i det levende væsen. Ikke livsoplevelsen, fordi så er vi nede i det skabte verden. Det er det, der sker imellem os. Så
Ikke sæt stilhed af natur, et område, et punkt, uden materie, uden bevidsthed. Det er bevidsthedens urørlige, usanselige centrum i det levende væsen. Intet kan komme hinsides dette centrum, og alt, hvad der kan nævnes i forbindelse med jeget, fornemmes i det levende væsen som adskilt fra dette jeg. Adskilt jeg det. En oplevelse af adskillelse mellem jeg og det. Og det betyder i første omgang overbevidsthed, modenergi, bevægelse, indirekte sansning, men i særdeleshed betyder det underbevidstheden. Direkte sansning, bevægelsesart, og der har vi jo så i den skabte verden masse navn, masse benævnelser, detaljer, kolorit, livsoplevelse, hvor vi kan sætte ord på rigtig mange ting. Det kan vi ikke så meget nu i dag. Udspaltning. Den har vi været en lille smule inde på før. Her står der udspaltning. Det betyder jo, at noget som er, jeg gentager, kan jo ikke deles. Altså uendeligheden og evigheden kan ikke deles i selvstændige, uafhængige dele. Så guddomsjaret bliver udspaltet i overbevidstheden, i to, i et hvert levende væsen. Og jeg mener især i via urbegæret og så også skabe evnen. Urbegæret, dybest set rodfæstet i eksik, men kommer i sin evige struktur, sin evige princip i i funktion i X2 og udfolder sig jo som det levende væsen i den skabte verden. Og på den måde så opstår der individualitet i hver gudebarn, i hver levende væsen. Selvom vi har dødder det i det samme guddomsjag. Jeget fremtræder i det levende væsen som opleveren, opleveren, oplevelser. Jeget har en evne til at opleve oplevelserne, og derfor er der også en evne i X2, der kaldes oplevelsesevne. Så. Og vi er slet ikke færdige. Margit, kan du lige flytte det der flag op i vindueskarmen foran dig? Sådan der. Jo. Det er distraherende. Nej, det er jo bare de ansigter, man så. Ja, det kan vi ikke. Du kan også sætte det tilbage, hvis alle var et flag. Det må vi jo spørge folk om. Så. Nu er vi i gang med X1 og X2, fordi vi skal gå lidt ind i det her spændende område, hvad det er, der sker i det møde. Altså, hvad er det, der sker i mødet mellem bevægelse og stillhed, mellem bevidsthed og jeg? Så vi skal zoome ind, så der står på det ejendommelige område. Ejendommelige område i X2. Hvor det både er bevægelse, hvor der både er moderenergi og overbevidsthed. Det er bevægelse, som er på energi, og så samtidig også stillhed. Al bevægelse og bevidsthed har sin begyndelse og afslutning i X2, og det er ikke ophør, men afslutning til en ny begyndelse. X2 har en moderenergi, der fortaber sig, fortoner sig i området for begyndelse og afslutning af energien. Og det møde kalder det tredje testamente blandt andet for alfa og omega. Alfa betyder begyndelse, omega betyder afslutning. Omega, det er, at bevægelsen i det, tredje, i det levende væsen går op i, afsluttes, fortoner sig i overbevist, eller fortoner sig i X2, indtil X1, stillheden i overbevidstheden. Og alfa betyder, at jeg frigiver energi, afsender. Frigivelse, det er så alfa, og modtagelse betyder omega. Energi eller bevægelse kan kun vendes ved hjælp af et fast punkt, og det er jeget. Ellers ville det jo mere blive sådan to, hvad skal vi sige, kugler, der bare står og banker over hinanden. Men jeget er jo ikke ingenting. Jeget er noget, som er og har det meget, meget vigtige evne, at jeget vender energi. Fra modtagelse til afsendelse. Og nu bliver det langt hårdt.
Nu bliver det først langt. Fordi jeg har ikke fordi anyway, det er også, men jeg kommer nu med en fortolkning. Og der kan det ikke simpelthen bare sætte en lang parentes omkring det her. Jeg vil sige, det er min fortolkning af adskillelse og udspaltning. Kaldet alfa og omega. Og jeg skal nok sige, når jeg er færdig med min, skulle sige, retning her. Udspaltningen, det er så det, nu starter jeg lidt her med udspaltning og adskillelse, og hvad jeg mener med de her to pile, hvad jeg mener, det er for noget. Udspaltningen, det sker ved, at jeg begærer eller ønsker, og det resulterer i princippet om ubegæret, som resulterer i udspaltningen af guddomsjarret i Jens 2 i overbevidstheden. Og dette skaber individualitet. Med en afslutning, med en modtagelse her, afslutning, modtagelse, af bevægelsen ind i accept guddomsjarret, så opstår der en enhedsoplevelse i det levende væsen. Det vil jo sige, at bevidsthedsenergien går ind i stillhed, og så afsluttes i oplevelsen, ikke i princippet, fordi der vil jo altid være den udspaltning med urbegær. Det er jo et urokkeligt evigt princip, og skabeevnen er også et urokkeligt evigt princip i det levende væsen. Men i oplevelsen i det levende væsen, der vil det jo være, mener jeg, en form for enhedsoplevelse med guddomsjarret. Og det er afslutning af bevidsthed ind til stillhed. Det er afslutning af individualitet. Og det er også afslutningen egentlig af en oplevelse af at have en organisme for. Og det er det, jeg mener, det er dybest set at tænke nedefra og op. Det er, at det levende væsen har en organismeform og bliver bevidst i sin overbevidsthed, og så rammer udenomsjæret. Jeg vil også sige, at enhedsoplevelse, det er et ord, der står i det tredje testamente, så det er min, hvad skal jeg sige, ord på hvad der foregår. Ja, vi kan gå ind i dialog mere, hvis det er interessant, men jeg vil ikke køre rundt ind for meget af det, men jeg bygger det på nogle andre ting inden i det tredje testamente. Energi, bevægelse, kan kun vendes ved hjælp af et fast punkt, except jern, og bevægelsens møde, når den går op der nedefra fra X2 til X1, det møde resulterer i en fornemmelse af erkendelse af guddomsjarret før bevidsthed. Og det er ikke afslutningen af bevidsthed. Det er en livsfornemmelse. Og så er vi jo faktisk lige set heroppe i det her område. Hvad sker der så? Jamen så sker der jo det, at det bevægelsesmøde med jeg efterlader en virkning i det levende væsen, en fornemmelse af jeg og det. Og så er vi på det, der hedder jegets fødme. Så er vi på jeg og har retningen oppefra og ned, ud i bevægelse, ud i bevidsthed. Så jeg, det bliver det villigt dirigerende centrum, det faste punkt, som vender energien til et alfa, til en frigivelse af bevidsthed og bevægelse. Og den pilen opfra og ned. Og det er ud fra det punkt, adskillelsen, oplevelsen af adskillelsen, af bevidsthed og bevægelse, jeg mener, det tredje testamente også er skrevet ud fra. Altså helt oppe fra guddomsjarret og så ud. Hele tiden alle analyser er skrevet ud fra det faste punkt. Så slutter jeg med lige den retning her, og så går jeg tilbage med nogle sætninger. Og det er jo også lidt repetition. Det er også meget godt at få repeteret nogle sætninger, fordi de er en del abstrakte. Bevægelsens møde med jeget efterlader en virkning i det levende væsen af en fornemmelse af evighed og livet. Eller efterlader en virkning i det levende væsen af en fornemmelse af uendelighed, eksempel, og timelighed eller nuet ekstrem. Jegets trone er overalt bevidsthed og bevægelse, over tid og rum, skaberen, faren har en oplevelsesevne, sønnen, som virker i Helligånden i den skabte verden.
Og så til sidst, en forbindelse lidt omkring samspillet mellem de tre ekser. Og så også eksernes hvad skal vi sige, egen natur. Det er to, der er mellem brobyggere mellem x1 og x3. Og x, alle tre ekser, men også x1 og x3, vil være fuldstændig livløse faktorer, hvis x2 ikke var der til at lave den forbindelse. X1 ville jo være stilhed. Det vil i gåseøjne bare være noget, som er absolut stilhed, en form for evig død. Og x3, det ville være bevægelsesarter og kædereaktioner, det jeg har kaldt for hamsterhjul. Altså det ville være bevægelsesenergier, der bare kører i ring og ring og ring. Og så x2 i sin egen natur bliver kaldt for en anelsesatmosfære. Overbevidsthed, det er, der står også, at det er dagbryd, x2 er dagbrydet før solopgang, før dagens lys, så er det nede i den skabte verden. Det er sådan lige dagbryd, en anelsesatmosfære, x2 i sin egen natur. Hvis der kun var x1 og x2, og det er jo rent tankeeksperiment, hvis der kun var x1 og x2, så har det sådan lidt med, at det ville være et ur, der havde sådan to takker, der bare levede frem og tilbage. Det levende væsen ville ikke være bevidst. Altså jeget skal kunne lave en kopi i den skabte verden, en synliggørelse af sig selv i den skabte verden, for at kunne blive et levende væsen. Så x2 i sig selv er kun en anelsesatmosfære. Men al bevidsthed har sit udspring i x2. Al bevægelse har sin oprindelse i x2, har sin kilde i x2. Men det er ikke der, vi livsoplever. Det er i dagsbevidstheden, i underbevidstheden, i den skabte verden. Der er simpelthen to korte sætninger fra det tredje testamente, der hedder, at urbegæret er al bevidsthedslivs mor. Altså al bevidsthedsliv, så er vi x3, og al oprindelse til bevidsthedsliv, det er urbegæret. Alle tanker er børn og begæret, og så er vi igen tanker x3, men børn har sin årsag op i x2. I anelsesatmosfæren. Der er også andre traditioner uden for det tredje testamente, der har et ord som den skabende kilde, den skabende årsag. Og der mener jeg, altså som et synonym for Gud, eller ens egen evner måske, men også guddommen. Og der mener jeg, at vi taler om x2. Så x2 alene i sin egen evige natur har ikke bevidsthed om livet. Det er livsoplevet, og det sker i den skabte verden. Og så går vi lidt ned her, fordi først her, der mener jeg den skabte verden. Men først der har vi jo anelsesatmosfæren med moderenergien, og at det er her, der begynder at komme en indirekte sansning. Og her stopper sansningen. Vi ved, at jeget har den evne, at den vender energi, vender bevidsthed og frigiver en ny energi, efter at det er blevet afsluttet i et dommelige område. Og det, den tynde streg betyder, at det er indirekte sansning, og den tykke streg betyder, at det er direkte sansning. Det har vi her. Indirekte sansning over bevidsthed, direkte sansning under bevidsthed. Så frigivelsen i X2, her, frasvidning, det sætter gang i manifestation, i udtryk i den skabte verden. Og den modsatrettede indadgående, det her er den udadgående bevægelse, og den indadgående energi eller bevægelse, som dybest set bliver trukket her fra afslutningen til tiltrækningen i overbevidstheden, det er oplevelser. Det er oplevelser i den skabte verden. Det er indtryk. Indtryk, oplevelser, gå ind i det levende væsen, som tiltrækker modtagelsen i overbevidstheden. Og vekselvirkningen mellem den ind- og udadgående bevidsthedsenergi i
i ekstremt skabte verden. Det er livsoplevelse. Der har vi livsoplevelsen mellem ens næste. Det er reaktionerne på vores indtryk og udtryk. Så er der x1, x2, x3 tilbage. Råben, kilden og osagen. Oceanet som metaforer i det tredje testamente med nogle citater, jeg vil vise og læse op af og gå lidt ind i forklaring. Der kommer et citat. Nu jeg vil lige sige optakten til citatet. Der bliver lavet to kontraster. Og de to kontraster i citatet, det er det, der betinger, at det er umuligt at sanse for det levende væsen. Kontrasten, det er noget, som er, altså dels har vi noget, som er opleveren, og det er adskilt fra bevægelse. Kontrasten er adskillelsen. Så uden adskillelse, så vil der ikke være nogen oplever, der kunne opleve. Så ville det jo bare være et stort X. Så det er forudsætningen for sætningens start med kontrasterne. Jeg det. Uden kontrast, så måtte alt måtte være bevægelse eller materie. De to kontraster, der udgør den absolute betingelse for enhver sansning, den være sig nok så lille, ville fuldstændig mangle. Bevidstheden ville være et ocean. Centrums- eller jeg-fornemmelsen er jo det eneste, der kan adskille dråben fra oceanen. Så jeg-fornemmelsen, det er dråben i det levende væsen. Jeg er adskilt i det levende væsen fra oceanet. Oceanet ved bevidsthed. Bevidsthedsoceanen. Adskillelsen, jeg, det. Og det gør det muligt at livsoplevet, fordi den adskillelse netop er der. Så er der med en lidt anden metafor, hvor dråben også er det treenige princip, altså hele det levende væsen. Og oceanet, det er kosmos, det er verdensaltet, det er hele det skabte, den skabte verden, den evige guddom, det levende væsen tog. Og den artikel her til læserne, den er bare så smuk, fordi det var en artikel, Martinus skrev et år efter livets bog, Benet, var blevet udgivet. Så det handler om, hvordan vi som aktive læsere kan forene os, men ikke igennem medlemskort og kontingenter, men igennem en naturlig tolerance til alt liv, ved for eksempel at være modtagelig for analyse. Så optakten til citaten, det er, at når et individ har tolerance, så er det som en kærlighedsdråbe. Kærlige individer er forbestemt til at smelte sammen til et kærlighedsocean. En sammenslutning af individer med medfødt kærlighedsevne er naturlige, ægte medlemmer i sammenslutningen eller foreningen. Det er meget organisk. Så sætningerne lyder. Og når jeg har slaget de her, så er det fordi, at de jo kommer ind i andre sætninger. Altså det er ren og skær udpluk citater fra længere sætninger. Alt må det være. Nå nej, det må ikke helt være. Så. Når individ har... Undskyld, vi skal lige hen i mine noter. Hvad Gud har sammenfoldet, kan menneskene ikke adskille. Hvert
enkelt medlem er jo en dråbe af kærlighed. Således er kærlighedsdråberne også prædestineret til at smelte sammen med andre kærlighedsdråber, hvorved den naturlige sammenslutning eller et kærlighedsosean kommer til syne. Det er så smukt. Og det er så smukt også at kalde det skabte verden et kærlighedsosean. For det er der, vi så bliver sammen med hinanden. Men da intet væsen kan isolere sig ud fra livet, men er uløseligt knyttet til dette med sit eget liv, er det dermed inderst inde urokkeligt forbundet og afhængig af andre væseners liv, og danner sammen med disse liv det element, der er jegets hjemsted, oplevelse og skæbne. De enkelte individers mentalitet eller psyke, deres tanker, vilje og begærudløsning, udgør hver især en dråbe i et ocean, og dette ocean er altså livet. Så vi evige væsener i en evig livsoplevelse, og tilsammen så danner vi som dråber i et ocean livet. Og guddomsjaret i det levende væsen 1, altså gudbarnet, livsoplever i guddommen det levende væsen 2, i kosmos. Og guddomsjarets begær og skæbne i det levende væsen, det er at livsopleve i det skabte, i guddommens organisme. Det sidste citat, jeg vil komme med her omkring dråben og oceanen. Der er der en forudsætning for at forstå, at der kommer en analyse om, at det skabte X3 med højpsykisk analyse, med højpsykisk slutfacit, er en evig foreteelse. Det er noget, som er. Og eksemplet er, at hvis man har en ær og deler den i teorien, man kan jo faktisk i teorien dele en ær uendelig mange gange. Man kan jo altid blive ved, jamen så deler den en gang til, så deler den en gang til. Og på den måde åbenbart, den skabte verden sig jo også som noget, som er. Og altså, hvert princip har jo også et x. Det er jo ikke kun x1, der er noget, som er. X2 har jo også i boen noget, som er. Og det samme har x3 også. Så citaterne lyder her. Men da dette er det eneste, der er tilbage, når en ting opleves med højpsykisk eller kosmisk sansning, kan det jo kun være det noget, der foretager analysen. Det er noget, der sanser, der er tilbage. Med denne oplevelse er den sansede ting således blevet identificeret med evigheden, og evigheden identificeret med jeget. Derved er det levende væsen blevet ét med kosmos, universet eller verdensalten. Dråben er blevet ét med havet. Gudsønnen er blevet forenet med sin far. Her har vi således den højpsykiske struktur bag verdensgenløserens udbrud. Jeg og faren i ét. Det er denne forening med universet, kosmos og verdensaltet eller faren, der er alle levende væseners mål her på det jordiske eller lavpsykiske tilværelsesplan. Igen så har vi retningen, som jeg kalder for oppefra og ned. Altså oppe fra guddomsjaret og så ned ud i det skabte. Dråben som evigheden, jaret i det levende væsen, har retning mod det skabte, det timelige. Og det levende væsen, altså det kræver jo, altså en forening med det skabte, det er jo netop betinget af, at der er en adskillelse, netop på guddoms trone fra jeget til det skabte. Den fornemmelse af adskillelse mellem jeg og det. Og det muliggør netop
oplevelse af forening med det skabte. Så dråben, det levende væsen, et elektronisk træ, og havet, det er kosmos, universet, faren, guddommen, det levende væsen 2. Og det er en sammenslutning, kærlighedsocean af væsener i alle tre kosmos, mikro, mellem og makrokosmos. Det er jo kæmpe, kæmpe, kæmpe bevidsthedsliv, og hvad skal vi sige, vi lever i guddommen. Og jordmenneskets mål er som et gudbarn. Altså vores mål, vores formål, vores mål, det er faktisk at forene os med det skabte. Det, og det er guddoms, organisme og bevidsthedsliv. Og det kan godt være, det retter nogle spørgsmål, men det skaber nogle spørgsmål, men det er faktisk det, der står, at det giver så meget mening. Det evige væsen, det er blevet et med kosmos, universet, og dråben er blevet et med havet. Det er målet for os her på det jordiske eller lavpsykiske tilværelsesplan. Jeg og faren, vi er et. Guddomsjaret, livsoplever i guddommens kosmos, i guddommens livsværk, i guddommens skaberværk. Det er ophavet, der livsytrer sig i det guddommelige skaberværk. Og så kommer vi lidt til min fortolkning af det her igen. Altså det tredje testamente er ikke blot skrevet ud fra en oplevelse i guddomshjertet, som jeg kalder fra nedenfra og op. En oplevelse af ophævelsen af udspalten i min enhedsoplevelse, en ophævelse af individualiteten. Altså med overbevidstheden og moderenergiens forsvinden ind i fortonelser ind i stilheden. Jeg våger ikke gør det ene øje, jeg våger begge øje, for at sige det på den måde. Fordi jeg mener, at det, som, det der skete der med Martinus' kosmiske bevidsthed, som han nævner som den stråle, altså de gyldne strålers domæne, det er en oplevelse af enhed med guddomshjertet. Altså organisme, kroppen forsvinder, og det hele er i gåsehøjden. Ikke andet, men udelukkende guddomshjertet i det levende væsen selv. Ja. Men om jeg så må sige, og hvad så? Og de tre enige princip er jo urokkeligt sammenfoldet. Så fra at have den oplevelse, og det var ikke første gang Martinus var kosmisk bevidst, det var jo faktisk selvviden for ham, det væsen. Så er det jo, at det levende væsen har det faste punkt. Er i sin erkendelse og fornemmelse af guddomshjertet. Og så kommer adskillelsen, oplevelsen af adskillelsen mellem jeg og det. Og så er det, at guddomshjertet viser sig i sin kopi i den skabte verden. Og det er det, der også er vores formål. At vi skal ind og have den personlige Gud af vores eget guddomshjertet ud i den skabte verden. Så det tredje testamente er skrevet med guddomshjertet i forening med kosmos beskabte, oppefra og ned. Guddomshjertet, guddoms vilje, forenet med det skabte, jeg og faren. Og her er faren ikke op i exit, der er faren, kærlighedsudsagene, altså hele kosmos med leve, altså de tre i princippet i beholdt. Det tredje testamente, det er talsmanden. Den hellige ånd. Og det er en planmæssig fortsættelse af fuldkommengørelsen af Kristus missionens budskab om næstekærlighed. Og det var Kristus i kød og blod i dyreriget. Og det tredje testamente, det er åndsvidenskab om al kærlighed i kosmos.